Hej, det var faktisk rigtig rart, at du lige kunne komme forbi min video her, når man tænker sig på, hvor mange videoer der nu er på YouTube. Den her video, den kommer lige til at handle om, at jeg nu har set nu her, når jeg så har godkendelse på med kommentar, så er der stort set ingen, der skriver nogen kommentar. Og det kan jo umuligt passe, at folk ikke har en mening om selve det, den video, de har set, jeg har lavet eller andet. Så derfor så har jeg tænkt, at jeg så fra nu af vil selvfølgelig prøve at køre en periode, hvor jeg genaktiverer rating, og det er kommentarer bare kommer automatisk for at se, hvor mange flere kommentarer, der så eventuelt så vil komme. Så at når du ser den her video, så ved du hvorfor, at du så kan rate igen. Og så også en anden ting, jeg også lige vil sige med det samme, mens jeg nu har din opmærksomhed. Der er et par andre kanaler, som uploader mine videoer. Og der er så en af kanalerne, som faktisk begge to, som faktisk udgiver sig for at være mig. Og jeg har det gerne sådan på alle mine kanaler. Det burde den kvikke læser, synes jeg har bemærket, at kanallinket, det du kan se heroppe i URL'en på din browser, eller hvis du kigger på mobiltelefonen, så er jeg nærmest ligeglad med det. Men på din browser, på din computer, op i URL'en, der skulle der jo gerne stå Michaels Verden, efter user slash, og så Michaels Verden. Og det er faktisk også det, der er navnet på kanalen, og det er faktisk også det, der faktisk er navnet på mit logo. Eller har sagt, jo, mit logo-agtigt, noget der. Så at hvis de ting passer, jamen så er det fordi, du har den rigtige kanal. Og hvis de så ikke passer med kanallinket af de folk, der uploader det, så er det ikke mig, da jeg kun har en aktiv kanal ad gangen, med mindre andet er givet, eller jeg har fortalt, at jeg har en anden kanal. Så det er bare lige en oplysning til jer, som måske tror, at det er mig, der har andre kanaler, hvilket det ikke er. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej!